Hej, jeg hedder Ole Bardal, golftræner i Nordtyvs Golfklub. Det har jeg været efterhånden i 4 år. Hvordan kan vi undgå at toppe bolden? Der er mange golfspillere, som kommer til mig, som har problemer med, at de topper bolden for tit, og i værste fald laver et loftslag. Og det sker oftest, det er, at man laver en ganske fin tilbagesving, hvor man roterer kroppen. Men når man kommer ned til bolden, så er der mange, som glemmer simpelthen at fortsætte videre med underkroppen. Og hvis underkroppen ikke kommer med, så er det fysisk meget svært for at komme videre faktisk. Det eneste, du faktisk kan gøre, det er simpelthen at hive ind med venstre hånd. Og der er mange, som tror så, at de har måske løftet sig op for tidligt, eller de har glemt at kigge på bolden, som mange siger. Men det er faktisk årsagen, det er, at der mangler faktisk rotation i underkroppen. Så en nem øvelse til at fange den her, så er simpelthen at finde sit pitching wedge eller sanyan, slår en spændt bold ud på rangen og få lært, hvordan underkroppen skal bevæge sig faktisk. Det vil sige, at jeg kan tydeligt mærke og sige, at der her er det lidt galt, fordi nu bruger jeg ikke min underkrop. Det vil sige, at der er kun skaftet, så kommer videre. Men her, når jeg laver en sving med hofterne, så har jeg meget nemmere med at komme frem. Jo. Det vil sige, det er mere at få slået nogle slag med, kun med højre hånden, hvor du får hofterne med frem. Når du så begynder at sige, at det kan jeg godt, det her er ingen problem, så prøver man med bold og sige, om det ikke hjælper, når jeg slår til bolden. At få min arme ud, at få kroppen frem, det vil sige, så topper man ikke bolden. Fordi fysisk er det meget, meget nemmere at lave den her, hvis underkroppen kommer med. Så husk, hofterne skal bevæge sig frem, knæene skal sammen. Så undgår du faktisk at toppe bolden.